Hej, Hej, hvordan kan jeg hjælpe dig i dag? jeg skal til at male. Hvad gør jeg? Det er spændende. Jeg kan hjælpe dig med nogle tips. Først og fremmest, sørg for at forberede overfladen ved at rengøre den grundigt og dække de områder, du ikke vil male med malertape. Start med at male kanterne med en pensel og brug derefter en rulle til de store flader. Og husk at lade hvert lag tørre ordentligt, før du fortsætter med det næste. Har du brug for flere råd? Ellers tak. Selvfølgelig, bare sig til, hvis du får brug for mere hjælp.